står her ved en Concorde 3000 liters Danfoil-sprøjt, som jo er udstyret med en 30 meter Silverglide bom, vores sidste nye bom, som har jo fået en enorm stabilitet i forhold til, at man har lavet en gitterkonstruktion i stedet for vejekonstruktion. Den er fuldautomatisk med vaskeprogrammer og motorventiler, så der er slet ikke noget med, at man skal ud og dreje på nogle haner. Det klarer man faktisk inden fra computerne inde i traktoren. Eller hvis man har en monitor monteret ude på maskinen, ude ved fyldeflåmåleren, jamen så kan man også gøre det derfra. Silverglider-bommen er jo en helt ny konstruktion, hvor at man har byttet vejerne ud med den her aluminium gitterkonstruktion. Og det har vi virkelig set i de der, vi har kørt med nu her. Det har virkelig øget stabiliteten i bommen helt enormt. Du får meget mere kontrol i bommen, fordi at du ikke har de der løft en gang imellem. Så det her, det har virkelig givet en meget mere stabil bom. Samtidig med den her udklapningssystem gør, at den også er hurtig at klappe ud og i, hvilket også er rart, når man har mange marker, man skal ud og sprøjte. På vores bomme her, der er der sådan et afvigerled, så skulle man komme til at køre ind i noget her, jamen så har du lige sådan en, der kan give sig her, og den kan give sig i flere retninger. Så for at give sikkerhed for, at man ikke ødelægger bommen, hvis man rammer noget med herude foruden, så er det bare lige den yderste led, der lige hurtigt slår fra og kommer tilbage igen, uden at det nødvendigvis behøves, at man taber lufttrykket. Den her sprøjt her, den er udstyret med RTC bomstyring, og den her sprøjt har 7 sensorer, hvor der sidder 2 herude foruden, som prompte reagerer på, hvis den ser noget, der bliver højere her. Den har en herude, og grunden til, at det er godt at have 2 sensorer, det er, at hvis nu man kører i noget rækkeafgrøde, jamen så for at der ikke er en, der kigger ned i bunden af rækken, så kan man ligesom få nivelleret det ud, hvis man har 2 sensorer herude. Hemmeligheden bag Danfoil her, som er en luftsprøjte, det er jo, at man med luften, som vi laver ved det her 2 turbiner her, trinløs kan lave alle forskellige dråber. Helt ned til de helt små dråber, som rigtig giver en fantastisk afsætning helt ned i meget tætte afgrøder, hvor vi kan komme rundt og samtidig med have en rigtig god vedhæftning. Og sænker man lufttrykken helt ned, jamen så er den faktisk godkendt til både 90% afdriftsreduktion med 4 millibar og 75% afdrift bare med 5 millibar. Så du har alle muligheder for at lave alle dråbestørrelser, blot ved at ændre lufttrykken, som du gør trinløs fra kabinen af. For at lette arbejdet under de gode sprøjttimer, som det ofte er meget tidligt om morgenen eller meget sent om aftenen, så er der på de her sprøjter her sådan nogle blå lys, som kan lyse ud under, som er så skarpt, de kan lyse hele vejen ud under bommen. Men for at de kan samtidig blive lidt beskidt under arbejdet, jamen så er der lavet sådan en lille vaskesystem her, så hver gang man ligesom er færdig med at sprøjte eller slukker sprøjten i enderne, jamen så giver det lige en lille skyld op med rent vand fra renvandstanken af. Påfyldning af kemi er meget simpel her. Man har sin påfyldning her på venstre side af sprøjten her, man nemt kan tage ned. Man har en god arbejdshøjde. Samtidig med, hvis man har den her features her, ekstra udstyr i den skærm herude, så kan du altid styre alle funktionerne herfra, hvor du kan tænde på pumpen, du kan indstille, hvor meget vand du vil have i. Du kan også trykke på, om du vil holde en pause med kemipåfyldning, og den bare skal køre omrøring. Så du har sådan set alle funktioner, du kan betjene sprøjten herfra let og bekvemt. Styringen sidder her i trækstangen, hvor at via den sensor, der er henne på traktoren, der roligt følger traktorens spor hele vejen rundt, hvor bagaksen de kommer med. Samtidig med så giver det en rolig bevægelse, sådan at du bevarer en rolig stabilitet i bommen. Når tanken her den er helt fyldt op, jamen så har man faktisk en god arbejdsdag. Der er til mellem de der 60 og 100 hektar i sådan en tankfuld her med 3000 liter. Og det giver i hvert fald en god stykke tid, hvor man stille og bekvemt kan sidde inde i sin kabine og få sprøjtet en masse hektar. Lige nøjagtigt, når sprøjtvejret det er godt. Vigtigt vedligeholdes på sådan en sprøjt her, det er trykfilteren. Den skal man sørge for at skifte en gang om året, for at undgå, at du får nogle tilstoppede forstøver derude af der. Så få den her skifter en gang om året, selvom man måske ikke føler, at man sprøjter så meget, fordi det er som regel altid her, vi kan fange de der urenheder der, men det er altså noget, den her, der er den vigtige, at man holder ved lige. Alle Danfoil sprøjter, de arbejder udelukkende med LS-system, altså det vil sige, at man bruger ingen PTO-aksel på nogen af dem overhovedet. Og det meget smarte, vi har udviklet, det er, at alle returolien fra LS-systemet, det render igennem renvandstanken.
Det betyder, at man får noget varmt vand og vask i, som oftest er mellem de der 40 og 50 grader varm. Og varmt vand giver bare en helt anden vaskeeffekt end koldt vand. Så derfor så er det ikke nok med, at vi ligesom udnytter varmen, der er i olien. Der forbedrer vi jo helt klart vaskeevnen i sprøjten. Så en sprøjt som den her har jo en enorm kapacitet, grundet af, at vi bare kører med 30-50 liter vand, og samtidig har den samme effekt. Med sådan en 3000 liters sprøjt her, så har du til de der 60-100 hektar. Og det er en meget let maskine, der betyder, at du kan komme ud meget tidligere. Og med nogle dækmontering som sådan et 460'er her, jamen så ser du stort set heller ingen trykskader overhovedet, fordi den her vejer meget mindre end de traktorer, der oftest trækker sådan en her foran. Så du har en meget let maskine, hvor du har rigtig mange, du kan komme ud tidligt, og samtidig med, så laver du ingen skader derude. Sprøjtearbejde er tit noget, der giver nogle lange timer, og det kan også godt være på lidt nogle tidlige timer om dagen og nogle sene dage, og derfor er det super behageligt, at det er meget bekvemt, det værktøj, man arbejder med. Joystick til at kontrollere sprøjten med, det er en, hvor du har alle funktionerne i, både tænd og sluk og styring af bommen, de individuelle bomløft her, og samtidig med, så kan du styre sidevejs og hæve sprøjten her, hvor du hele tiden kan indstille højden direkte, når du har ved joysticket her. Den fungerer med proportional hydraulik, det vil sige, at de små bevægelser, du giver herinde, giver også små bevægelser ude på bommen. Samtidig med er menuen i displayet rigtig simpel. Altså man styres via den her DSC controller her, som er ekstremt brugervenlig. Man har både sådan en transport mode nu her, hvor at man bruger til udfold og indklapning der til transportstilling. Og så kan man trykke over, så kommer du over i sprøjtemoden, hvor du har nem og bekvem dine mængder per hektar, din luftmængder, hvad du vil køre med. Du kan betjene pumpen her via sådan en undermenu med de forskellige ting, hvor man samtidig også har vasken. Så det hele er lavet meget overskueligt og meget brugervenligt, og så er den i alle de sprog, hvor sprøjten den kører.